Ja. Ja. Den er død. Er det færdig? Skal vi lige få samlet den sammen eller noget? Ja, vi ringer bare for at falde til den. Kørt over og så Nej, det er bare, det er nerverne. Ja, den er rimelig død, den her. Jeg kan godt se, den her snor, hvis du så er afsted der.